Hej, jeg er klar med en ny anmeldelse, og Marianne, hun har sendt mig nogle væsker, som jeg skal anmelde enkeltvis. Så der bliver til et par anmeldelser. Den første, jeg har taget fat på, det er en, der hedder Papa Smurf. Nogle steder står der Papa Smurf, på etiketten står der Papa Smurf. Det er jo de her e-vapor clouds væsker fra USA, som hun har købt en del af. Svidt jeg lige blev oplyst, så er det her en blåbær og jordbær. Jeg synes bare ikke helt, det kunne passe ens med farven. Så jeg gik ind og søgte mere på den her Papa Smurf, og fandt ud af, at det var jordbær, blåbær og vaniljecreme. Det passer lidt mere med farven. Det dufter også noget vanilje og noget bær af en eller anden art. Men jeg har spidt den på 5 volt. Lad os prøve smagen. Ja. Bare god smag. Overraskende en sådan lidt mild vanilje. Normalt så er vanilje sådan lidt sød og tung. Den er også sød, den her, men normalt så er vanilje sådan meget... Det er ikke sådan, at man kan dampe hele dagen. Det kan man heller ikke med den her, men... Den her, den har sådan lidt... Lige twist med de der jordbær og blåbær. Som desværre ikke er tydelig nok, synes jeg. Det havde været rart, hvis den der sådan lidt søde vanilje var blevet mødt af lidt friske syrlige bær. Men altså, det er måske også lige at håbe på for meget. Man kan godt fornemme bærene sådan i eftersmagen. Men udmærket væske. Nu er det selvfølgelig en C2, jeg dammer den på. Det er den, jeg bruger på alle mine væsker, jeg skal prøve. Da jeg ellers skulle have et kæmpe lager af karatemeiser liggende inde, så... Men den får nok en lidt anden smag på en karatemeiser eller en dual coil, man nu kører med. Men på C2'eren, der har den faktisk en meget behagelig, mild vaniljesmag med lidt frugt i baggrunden. Så hvis man er sådan en slags, så er det klart hit. Jeg er ikke så meget for vanilje, og alligevel så synes jeg faktisk, at den er... Den er meget god. I hvert fald vaniljevæske plejer at være sådan lidt klam og sidde og dampe. Den er sgu meget behagelig. Jeg vil give den et 7-tal med pil opad. Men som sagt, der kommer også flere slagsen. Nu har jeg ikke lige talt, hvor mange jeg har fået, men der er nogle større. Og den næste har jeg stående her. Så kan jeg have en god weekend? Hej.